Hej Trine, Hej Trine, min veninde. og tillykke med fødselsdagen. Vi håber, du får en god dag med familie og venner. Og vi vil sige, at du er en rigtig god veninde, og at vi holder meget af dig. Og vi er altså ked af, at vi ikke valgte dig som vores bedste veninde, men vi var altså lidt jaloux på hinanden. Ja. Undskyld, Martin. Undskyld, tak. Det er jo. Og så var vi, det var lidt ærgerligt, at vi ikke fik set Vejle Boys færdig, da Torben Tørp kom og gjorde os væk. Vi skulle til at tænke. Jamen, jeg håber, vi lige kan se det en gang her i løbet af et eller andet. Ja. Og vi synes, du er en rigtig, rigtig god veninde. Og at lige meget hvor meget vi driller dig, så skal du vide, at vi holder af dig. Så jeg håber på, at vi kunne arrangere nogle biografaftener eller noget, hvor vi kunne hygge os sammen. Ja, og så håber vi, at vi holder kontakten og får nogle gode oplevelser efter Hestlund. Og så vil vi gerne læse et digt fra Trine, vores blondine, får os altid til at grine. Du har besvær med at tæske Martin Kjær. Musklerne får du her. Solstrålen på himlen blå. Og vores Trine lige så. Kinderægget saks hvor altid dags. Her er de tre musketerer. Og nu får du ikke mere. Cut.